I dag er det den 17. december, og i dag skal vi til Bayside, som er downtown Miami. Nu er det morgen, og vi er lige oppe og få os en morgendukker i tagpuljen. Be arrested and never can be, for example, become lawyer and never can be judge, for example. If you're young, when you have 15 years, you'll be arrested, you're never gonna be police, you're never gonna be no, this is. Så er vi ude ved Bayside, og er i sådan et lille shoppingcenter her. Og jeg har været samtlige butikker igennem, både i går og i dag, og jeg kan bare ikke finde nogen solbriller, jeg gider gå. Hvorfor skal det være så effing svært, mand? Så bliver der købt solbriller. Endelig fandt jeg nogle inde i en butik, der hed Sunglass Hut. De er super fede. Der var et par forskellige, jeg valgte imellem. Men det blev dem her. Så forlader vi hotellet og skal ned og finde aftensmad. De andre, de var lige nede på stranden en tur, og jeg sad og redigerede den første vlog, som jeg måske har set nu. Ellers så gå tilbage og se den. Den er meget underholdende. Så er det fandme jul. Så er der lys på palmerne, du. Så er vi i fitness, og vi er de eneste, der er her. Der er min mor. Og skal se, hvad der pakker. En lille mand. Han er herovre. Hej, Lauke. Vi er de eneste, der er herinde, så jeg kan filme godt i dag. Velkommen til voiceover nummer 2, som her til at starte med er ind over en lille workout Lauke lavede. Han var med i fitness og vil gerne prøve at træne, så han skulle lige prøve nogle af maskinerne. Han skal nok blive til noget. Dagen i dag kommer til at handle om Dolphin Mall. Vi skal ud og shoppe. Det er et kæmpestort indkøbscenter, hvor der er over 200 butikker. Men der er rigtig mange outletcentre, så vi regner med at kunne få noget rigtig fedt tøj til ikke særlig mange penge, hvilket bliver ret fedt. Nu er vi tilbage til min workout, og jeg starter ud med noget incline dumbbell press. Jeg har en push workout i dag, så jeg skal træne noget bryster, noget skulder og noget triceps. Så vil jeg gerne love, at den første vlog om mad kommer i morgen. Jeg har ikke lige haft tid til at klippe nogle af dem sammen endnu. Jeg har filmet en hel masse. Men nu skal det være. Det kommer til at foregå sådan her. Vi er ude at spise nogle forskellige steder. Typiske amerikanske steder, junkfood steder, billige og andre amerikanske steder. Og jeg kommer så til at give det en karakter, og jeg filmer det mad jeg spiser. Så det skal nok blive sjovt. Jeg håber i hvert fald I kommer til at nyde det. Og så kommer jeg til at lave en special med mad også. Den regner jeg med at lave i morgen også, filme i morgen. Den kommer til at handle om, at jeg skal smage en masse forskellige ting. Jeg har været nede i supermarkedet og købt en masse sjove ting, synes jeg. Hvor jeg skal prøve at smage det hele. Og så finder vi ud af, om det er noget bullshit, eller om det kan bruges til noget. Det tror jeg bliver meget sjovt. Men nu fortsætter vloggen, og jeg håber I kigger med. Vi ses. Så er jeg tilbage på fitness. Jeg har lige været i bad. Sidder ude på altanen og nyder en kop kaffe. Jeg skal lige gøre noget af det hår her. Jeg tror også jeg skal barbere mig. Og så skal vi afsted til Dolphin Mall i dag. Det bliver rigtig sjovt. Kæmpe stort indkøbscenter. Shopping center. Så det bliver godt. Ej, hvor er det vildt at se. Det er kryds og tværs. Ja.
Så er vi ved Dolphin Mall, og det ligger på sådan en lille ø inde i Miami, med vand hele vejen rundt om. Så kører man på sådan en lille bro herind, og det er jo sindssygt stort, og der er parkeringsplads hele vejen rundt om. Der er over 7.000 parkeringspladser, så det bliver spændende. You set me on fire. You set me on fire. Yeah, you know just how to turn me out. You know how to love me. I'm so possessive. Så er der mø. Så er vi oven på centret, hvor de har lavet denne fine lille ting. Og der sidder julemanden over, og Lauke har været over at hilse på ham. Jeg fatter ikke en skid. Så er der den moderne Robin Hood. Armbrusten. Det er sådan noget, du skal, far. Oh yeah. Du skulle have valgt det med i stedet, mand. Så er vi hjemme fra Dolphin Mall, og her er dagens høst. Der er lidt af hvert. Jeg tror, mere eller mindre hele familien har fået, hvad de skulle have, og lidt mere til. Men det var rigtig billigt, og super fede mærker, så det var godt. We love it. Der er nogle folk derhjemme, der har sagt, at jeg skulle vise de ting, jeg har købt i Dolphin Mall, så det kommer her. Jeg har købt en hvid Hilfiger t-shirt. Ovenover er der en sort strik fra Hilfiger. Så er der en denim skjorte fra Levi's. En sort polo fra Ralph Lauren. Et par hvide sneaks fra Ralph Lauren. Og så har jeg købt nogle underbukser fra Ralph Lauren. Og et bælte fra Ralph Lauren. Jeg har prøvet underbukserne nu. Jeg har ikke prøvet dem før. Og jeg kan varmt anbefale dem. De er virkelig gode. Nu sidder vi bare og ser lidt Nat på museet. Og overvejer snart at smutte i seng. Klokken er ved at være mange efterhånden, og det har været en lang dag. Så vi skal være klar igen i morgen. Så skal vi rejse til Orlando, da vi skal op og besøge både Disneyland og Universal. Så det bliver godt. Good night.